Johanne og Andrea nede på jorden. Philippe er oppe. Nu kommer Andrea og tager Philippe på foden. Philippe er taget. Philippe er nede på den mellemste platform. Philippe rækker ud efter Johanne, som er på vej op til den øverste platform. Philippe læner sig ud over rækværket og tager Johanne. Johanne kravler om på ydersiden af de tre platforme, hopper ned på jorden, hen og tager Andrea, som gør timeout-tegn. De to krammer hinanden, de tager det. Andrea tager Johanne om livet. Nu er Philippe omme på bagsiden af det højeste tårn. De to kommer rundt, og Philippe laver timeout-tegn. Står med sin hætte igen. De begge to altså ser taget til hende. Nu løber Philippe efter dem. De begge to ude foran et. Andrea hopper op betonklodsen og laver timeout-tegn. Philippe er på vej tilbage til lejestativet. Johanne gemmer sig i brønden. Gemmer sig i brønden. Kigger mod Andrea. Fræk grin. Andrea laver timeout-tegn. Hopper ned over til Johanne. De tager hinanden i hænderne. Begge sidder over skrevs på brønden. Johanne tager Andrea på huen. De holder hinanden i hænderne. Andrea tager fast på Johannes venstre arm. Nu giver hun hende et kram. De danser lidt rundt. Danser lidt rundt. Og så løber de ind på legepladsen igen. Imens Andrea hopper over betonklodsen, er hun lige nødt at blive taget. Og så går hun hen til Philippa og tager hende på foden. Philippa, som er på vej op på den øverste platform. Philippa er oppe i tårnet. Johanne vinker til hende på vej op. Andrea er på vej på en anden side. Andrea kravler ind på bilsædet. Johanne prøver at undslippe, imens Andrea trækker i Philippas snørebånd, som nu er gået op igen. Andrea og Johanne er under den øverste platform, hvor Philippa sidder med sit snørebånd. Andrea kravler ud på ydersiden af rutsjebanen. Philippa viser Johanne mit snørebånd. Johanne op og hjælper hende med at binde snørebånd. Andrea er nu på vej over rutsjebanen og om på den anden side. Philippa står med numsen op ad gelænderet på den øverste platform, imens Johanne sidder på den mellemste platform og binder hendes snørebånd. Rækker hænderne op og siger, tæl til 10. Philippa med lukkede øjne tæller, imens hun stamper med venstre fod. Vender sig rundt, kravler ned ud på ydersiden for en bilsæde og rækker hånden op og tager fat om rutsjebanen. Imens er Johanne på vej op. Nu når Philippa lige at ramme hende og pege. Jeg har taget dig. Andrea om på den anden side. Philippa siger til Andrea, det er ikke mig, der er. Det er Johanne.